Hallo? Ja, okay, det virker. Cool. Lyden den er laber, beatet det er jazzy. Drengene står og skaber sammen, du vil have dem classy. Klasse skal der til, jeg leverer det, jeg gør dig godt tilpas. Læn dig bare tilbage i sædet og svæv som lattergas. Hun vil have, vi går en tur, min hund den gør, vi går en tur. Min pige, du har en flot figur, vil gerne jaloux, jeg bliver ikke sur. Det er der jeg er der, det er der jeg mærker, der er noget på spil. Vil have du er her, jeg ser kun hjerter, det er dig jeg vil. Men føj hvor er du stedig, og nøj hvor kan du klage. Og gud hvor kan jeg dog blive træt af alt dit frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Jeg ved ikke hvor vi står, jeg ved ikke hvad du vil have. Jeg følte mig som Jack Sparrow, jeg følte jeg stod ved roret. Nu sakker jeg kun bagud, for du kørte mig over sporet. Startede med en magisk nat, det blev til 2 til 3. Vi tog det sådan lidt low-key, tog det ligesom dag for dag. Men det er fint nok, det holdt ikke, det er vel bare sådan det er. Det er min holdning, men du ringer bare hvis ikke du kan lade være. Ses.